Jeg prøver så vidt som muligt at få overskud i selvfølgelig, sådan så bolden dykker. Men det jeg har prøvet at udvikle, det er, at jeg så også samtidig med der overskud i, at der også kommer lidt fra siden. Så jeg nærmest kører den lidt skævt på. Så der både kommer vinkel på, så nærmest kommer til at sådan der, ligesom hvis du ser et frispark i fodbold. Men det går mest ud på at prøve at få overskud og sideskud i samtidig. Så er den stort set umulig at tage. Jeg kan overhovedet ikke sætte tal på, hvor mange gange jeg har stået og skudt der. Dengang man gik på ord, der træner man jo hele tiden, ikke? Og der var altid lige tid til 5-10 minutter efter træning. Så var det bare at stille sig op og så prøve på alle de der mærkelige skudformer. Og så til sidst så udartede det sig i, at jeg skød sådan der. Jamen, jeg ser, at de sjovt nok har stillet 2 af de mindste spillere, de har i muren. Dem har de stillet hen i min skudarm. Det var så heller ikke så uheldigt, vil jeg sige. Jeg prøver måske at gejle mig selv lidt op ved at stå og snakke med Lars Jørgensen, men nu sætter jeg den op i krogen, og ja, det er ikke så svært. Jamen, så får jeg skudt og kigger lidt over på holdkammeraten. Man kan ikke rigtig se noget, fordi de er rimelig høje, russerne. Ja, og de begynder så at juble, så tænker jeg, at det kan da ikke passe. Og så kigger jeg ind igen, og jo, det passer sgu. Det var et moment for life. Altså, jeg vil sige, at det var helt vildt fedt at være med til at prøve selv at afgøre en kamp sådan der.